det, der tiltaler mange danskere, tror jeg, det er, at der bliver scoret mange mål. At der sker noget, der er action. Og så er spillerne meget professionelle til også at lade den, skal vi sige, når så vi kommer til efterkampen, jamen, så er de stadigvæk en del af seernes og tilskuernes univers. De har stort set altid smil på læben. De giver udtryk for, at de har lyst til at være med i det her selv, når det går rigtig hårdt for sig. De synes, det er fantastisk. De giver sig tid efter kampene til at snakke med folk. Altså, vi kan tage for nutidens hold. Mikkel Hansen, ham skal vi jo nærmest bære ud i bussen, når han er i gang med at skrive autografer. På gaden kan du godt gå frit. Der er der engang mellem en eller anden, der siger hej, eller god kamp, eller alternativt dårlig kamp. Heldigvis ikke alt for ofte. Jeg har bare ikke sådan følelsen af, at der er sket et eller andet specielt med mig, og nu er jeg en stjerne af en eller anden form. Men håndbolden er det, der samler os foran skærmen allerbedst. Enten det er mændene eller kvinderne. Fordi det er nogle fælles oplevelser. Udover at de har klaret det fantastisk, så er der et socialt fællesskab ude på banen, og der er sådan en identitet af, det er os, der kæmper derude. De er i dag blandt verdens tre bedste hold. Jeg vil sige, Danmark, Frankrig, Kroatien, det er toppen. Spanien er også et stærkt hold. Og vi er i verdenstoppen på herresiden, og efter min opfattelse har vi potentiale til at være det de næste 8-10 år.